Velkommen til min YouTube-kanal. Her har vi ir4. 2024'eren. En special video med ir4. Og så hedder den 2124. Tak fordi så man på en anden video. Der kører S Tog. Linje E til Køge. Ses i næste video. Der holder det der ic3 tog, der skal til Frederikshavn. Tak fordi I så med. Husk at give video like. Vi ses i næste video. Her fra Københavns hovedbanegård. Der har man linje E til Hillerød. Den kan I også lige få med. Give me a like. Cease.